I Venstre står vi naturligvis også i denne her valgkamp fast på en fast og fair udlændingepolitik. Vi har ført en udlændingepolitik, der betyder, at der faktisk kommer flere til Danmark i dag end i 2001. Men i stedet for at komme til familiesammenføring eller komme på passiv forsørgelse, så er det i dag unge, der kommer for at studere, og folk, der kommer for at arbejde. Vi er et åbent land, og det skal vi selvfølgelig være. Men vi står fast på blandt andet 24-årsreglen. Og 24-årsreglen, den beskytter faktisk rigtig mange unge med indvandrerbaggrund mod tvangsægteskaber. Vi har faktisk lige haft et rigtig graverende eksempel med en ung fyr, som mod sin vilje blev tvunget til at gifte sig med en slægtning fra sit hjemland. Så også for at beskytte, og særligt for at beskytte de unge drenge og piger med indvandrerbaggrund, så skal vi altså stå fast på 24-årsreglen. SF vakler i dag i støtten til 24-årsreglen, og det synes jeg er bekymrende over for de mange unge med indvandrerbaggrund, der er en aktiv del i Danmark og virkelig forsøger at bidrage og uddanne sig, at de ikke skal have friheden til selv at vælge den, de vil gifte sig med. Derfor skal vi holde fast i 24-årsreglen, for det sikrer, at vi har en fortsat fast og fair udlændingepolitik, hvor dem, der kan og vil, de skal være velkommen i Danmark, for vi har også brug for dem.